KG-tube, det gule hjørne. KG-tube, det gule hjørne. KG-tube, det gule hjørne. Hvad pokker sker der? Hallo? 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 Hallo, er der nogen? Hallo? Hvad skal alle de kyllinger til for? Nu skal I bare høre her. Hjertelig goddag og velkommen til KG-tube, det gule hjørne. Mit navn er Kylling, og jeg skal strippe for jer. Det var bare for sjov. Eller var det? Der kommer alt for trullerier og spas og løjer på denne kanal. Det kan jeg i hvert fald godt love jer. Jeg vil da gerne lige demonstrere et lille tricks ud af ærmet. Det her kalder jeg lynet. Bortset fra det, så er jeg sgu da en rimelig sød fugl, synes I ikke? Noget, der også er lidt ironisk, det er, at det hedder det gule hjørne, men baggrunden er altså blå. Blå som himlen, skyerne, eller blå som livet, blå som blåval, blå som tandfe. Tandfe, er det dig? Nej, men der er mange ting her i livet, der er blåt, og sådan er det. Det skal vi blive ved med. Her står der for eksempel en blå lampe. Den kan I ikke se herfra, hvor I sidder, men den er her altså. Nå, nu nok om blå ting og andre hyggelige ting her. Vi skal videre i programmet, og hvis I har glemt det allerede, så er mit navn Kylling. Skal jeg stave det for jer? Det er KYLLING. Kylling. Og denne kanal hedder KG-tube, det gule hjørne. Jeg håber, at I vil blive hængende på min kanal lidt endnu, og så håber jeg, at vi får det rigtig, rigtig hyggeligt i fremtiden. Det er jeg sikker på, at vi gør. Så nu vil jeg sige tusind tak, fordi at I gad at se med og lytte med her i KG-tube, det gule hjørne. Og så er der ikke andet end at sige, vi ses forhåbentlig i fremtiden til en kop kaffe eller noget andet, ikke også? Turtelduer. Det er godt, her det godt. Hej hej, scooby-doo-bidoo, scooby-doo-bidoo-ba-da, da-da-da-da-da, hit me baby one more time. Og det er da bare dejligt.